Texas. Hej, jeg hedder Jamma, og jeg er 7 år, og jeg går i 1. B. Hej, jeg hedder Hamza, og jeg er 7 år, og jeg går i 1. A. Hassan, hvad kan du godt lide ved Htps? Jeg kan lide at lege og gå på frikvarter og lave lektier. Jeg leger med min veninde Lina, og ja, så leger jeg med hende meget. Og jeg leger nogle gange med Snake, fordi min far siger nogle gange, at jeg ikke må lege med. Hvad vil du gerne blive, når du bliver stor? Lad os finde ud af noget andet. Bokser. Hvad vil du gerne? Bokser. Bokser simpelthen. Ej, hvor er det sejt. Lærer. Hvorfor kunne du godt tænke dig at blive lærer? Det kan jeg ikke klare så ordentligt. Okay. Hvad går du og lærer, når du er fri på skolen? Jeg leger med min storesøster og så ikke mere. Nogle gange jeg spiller på min iPhone, og så er det jeg nogle gange. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Og lavet med min veninde udenfor. Det er meget lang tid siden. Nogle gange er min storebror og mine venner, og så nogle gange meget min storebror vil gå ud hen hos fodboldbanen. Tak, fordi du gad at bruge tid.